Sidder og venter på de andre. Med kold kaffe. Jeg kommer for tidligt. Men hellere er det end for sent. Jeg har taget sådan en lille smart en her med ikke bare lige til at varme sig på. Så kan man gøre sådan her. På her. Nej, det smager ikke. Kom og tog lige frem på hånden os. Hold oppe. Lige nu til venstre. Jeg kan ikke se dem. Jeg var der. Det var kraftigt godt hentet det der. Ja. Det var godt. Det var bra. Er det det? Nå, men det var ikke så gode dage i dag, som vi havde håbet på. Der var ikke nær så mange gæster, som Tommy havde set. Så ja, det endte med, at vi skød 8.
det var ikke så godt. Der var lidt bliskæs og grågæs. Og så havde vi nogle store flokke med kanadagæs ind, men dem de ville overhovedet ikke ind. Så det kan godt være, at de blev skudt på i år. Men alt i alt 8 gæs, så det var ikke sådan en kæmpe succes. Det var meget sjovt, og jeg fik flere flokke vendt rundt. Det gik fint. Og grågæsene kom ind også fint. Vi havde også 2 gode chancer, hvor de så ikke røg ned. Så. Det var ikke sådan en kæmpe succes. Thomas siger, at der har stået 2500 grågæster dagen før. Og flere dage faktisk. Men i dag har der ikke været noget. Jeg ved ikke, om de har været ude og hente ruer på store maskiner. Så jeg ved ikke, om det måske ikke kan være det. Det kan også bare være, at vi er overvældt, ikke? Men ja, sådan er det. 8 gæster, det var også fint.